Tidligere i jul i den dybe stat. Ved et stort bal på Amalienborg Slot bliver festen pludselig afbrudt af en melding om, at dronningens fyldepen, som hun bruger til at underskrive landets love, er blevet stjålet. Gerningsmændene, eller skulle jeg hellere sige gerningsdyrene, var en gruppe af mink. Men hvorfor er den fyldepen egentlig så vigtig? Ja, må ikke vi snart finde ud af det? Velkommen til jul i den dybe stat. Ingen forlader slottet uden min tilladelse. Mette, Mogens, kom op på mit kontor, nu! Det her er en meget alvorlig situation. Uden min fyldepen er jeg ikke længere den øverste myndighed i landet. Så nu er det altså den, der har stjålet den, der har den øverste myndighed. Jeg har bedt vagten om at tjekke overvågningsbillederne, så vi kan få identificeret tyven. Og så vil jeg gøre det til jeres opgave, Mogens og Mette, at få fyldepennen tilbage. Det er meget vigtigt, at der er ingen, der finder ud af, at den er blevet stjålet. For så længe, at befolkningen blot tror, at jeg stadig har magten, så er der stadig håb for, at vi kan få den tilbage i tide. Og grunden til, at jeg har valgt netop jer to til denne opgave, er, at jeg har observeret jeres loyalitet og tror, at I fortsat vil følge mine ordre frem for tyvens. Det er minkene, der har stjålet den. Okay. Mette, du går ud og laver et pressemøde i morgen og fortæller, at alle mink skal slås ihjel. Men hvad skal jeg komme med af begrundelse? Jeg er også sikker på, at du finder på noget. Velkommen til pressemødet. Statens Serum Institut har observeret en meget alvorlig udvikling af corona forårsaget af mink, og det er derfor nødvendigt at aflive alle mink i Danmark. Kære alle medmink. I dag er en stor dag for minkeheden. Det lykkedes os i går at stjæle fyldepennen fra dronningen, hvilket vil sige, at minkene nu har overtaget magten i Danmark. Det er slut med at være fanget i små buer. Det er slut med at blive tortureret. Fra i dag af er det minkene, der bestemmer. Vi vil lave 15 minutters byer til menneskene, så de kan prøve, hvordan det er at bo i små buer. Nyhederne. God aften. Efter et bal på Amalienborg Slot i aftes, er samtlige gæster på nær en stadig tilbageholdt. Den eneste, der ikke er tilbageholdt længere, er statsminister Mette Frederiksen, som havde følgende kommentarer på dagens pressemøde omkring at slå alle mink ihjel. Det ved jeg altså ikke. Vi følger fortsat situationen nøje. Sådan lyder altså andet afsnit af Jul i den dybe stat. Må det lykkes Mette Frederiksen og Mogens at skaffe dronningens fyldepen tilbage? Følg med i morgen.